Jeg hedder Trine Rønsbøl, og jeg er landeschef for LS i Danmark. Det har jeg været i 2 år nu, og jeg elsker mit arbejde. Mit navn er Astrid Ærø Olsen, og jeg er 18 friske unge år. Jeg lever i min hverdag af at lave videoer på YouTube, og går egentlig bare under mit eget navn, Astrid Olsen. Ellers for mig betyder rigtig meget. Nu har jeg haft et samarbejde med dem før det her, og det har været en sindssygt nem samarbejdspartner. Derudover så er det bare et brand, man kan identificere sig rigtig godt med, netop fordi at de rammer så bredt, som de gør. Jeg lærte ellers at kende for rigtig mange år siden nu, tror jeg. Det var egentlig igennem min mor, fordi hun jo har brugt ellers til at shoppe online. Det kan man jo også se netop ved, at ellers rammer rigtig mange kvinder. Og så kan jeg huske deres tv-reklamer fra det, jeg var ung. For mig er ellers kun en moderne kvinde. Hun interesserer sig for sin familie, sit hjem og for mode. Og så kan hun godt lide tanken om, at hun kan sidde hjemme i sofaen og samle sin køb, om det er til sig selv, familien eller til boligen. Vores kerneområder er ligesom delt op i 3 hovedgrupper. Det er tøj og boliginteriør, og så er det skønhed. Vi har valgt at arbejde med de her 4 piger, fordi vi synes, at de giver en meget god forståelse af, hvad ellers egentlig kan. Det er 4 piger, som har forskellige aldre. De er også forskellige steder i deres liv, så vi synes, at de på den måde egentlig viser en god bredde i, hvad ellers kan, og også repræsenterer rigtig mange af vores kunder. Jeg startede på YouTube tilbage i 6. klasse, egentlig fordi jeg selv begyndte at se videoer, og så tænkte jeg, det skal jeg sgu da også prøve, det ser meget sjovt ud. Og så fortsatte jeg lidt med det sammen med nogle veninder, men omkring 7. klasse blev jeg holdt udenfor og manglede ligesom et frirum og nogle venner. Så det blev YouTube egentlig brugt til, og siden da har jeg jo fortsat. Mine videoer de handler primært om mode og beauty. Der er helt klart også nogle snakkevideoer indimellem omkring noget selvtillid og selvværd, og hvad de unge nu går og tænker på nu til dags, om det er deres vægt eller bryster eller hvad det nu end er. Men mode og makeup er helt klart mit primære fokus. Min råd til pigerne i dag, det er først at have det sjovt. Personligheden skal skinne igennem, og jeg ved godt, at det er meget normalt, at det hele skal være perfekt. Men på YouTube der er det så uperfekt, som noget overhovedet kan være. Så have det sjovt, lad personligheden skinne igennem, og helt klart bare husk at nyde det. Jeg hedder Marie Hindkjær, jeg er 33 år, og jeg er blogger. Nu kaster jeg mig også ud i YouTube, og det er et meget spændende eventyr, jeg skal i gang med. Jeg startede med at blogge tilbage i 2009, hvor jeg havde en blog sammen med min bedste veninde, der hed A Fashion Tale. Jeg tror, det var en af de første sådan lidt større blogs i Danmark. I 2011 flyttede jeg til Los Angeles sammen med min mand, og der startede jeg så min næste blog, der hed Blame It On Fashion, som de fleste nok kender mig fra. Og den har jeg så haft i de sidste mange år. For nyligt ændrede jeg bloggen til at være mere som et website, der hedder Luelle. Ellers betyder meget for mig. Jeg er vokset op med Ellers. Jeg kan huske, hvordan katalogerne blev sendt ud, dengang jeg var lille, og jeg kan huske, hvordan jeg sad og bladrede i dem, og synes det var sjovt at klippe og klistre. Det gjorde jeg meget, da jeg var lille. Lavede små påklædningsdukker og satte dem ind i sådan nogle skrapbøger. Som sådan en slags stilkatalog, selvom jeg ikke var særlig gammel og måske ikke helt vidste, hvad det handlede om. På en øde ø vil jeg tage min søn og en solcreme med. Og måske også min mand. Jeg hedder Christina Duholm, og jeg er 29 år, og jeg bor på Østerbro sammen med min mand. Og vi venter vores første barn om 4 måneder, så jeg er 5 måneder henne. Og jeg driver til daglig bloggen christinaduholm.dk, som er en livsstilsblog med både fokus på indretning og mode og rejser og alt muligt. Og det har jeg gjort siden jeg var 21 år, og den er bare vokset stødt siden, så det er dejligt. Altså, da jeg var lille, der shoppede min mor og jeg meget på postordre. Der fandtes internettet jo ikke, og der var ellers en af de steder, vi shoppede. Så det er sådan mine første minder, eller hvad skal man sige, med ellers. Og det er det, jeg sådan husker det for. Og så siden der er det bare udviklet sig, og jeg synes, det har fulgt rigtig godt med. Sådan tendenserne, og virkelig de seneste par år har udviklet sig rigtig meget. Jeg vil gerne op på YouTube, fordi jeg har blogget i så mange år, og det er ligesom et medie, som har brug for lidt fornyelse, og jeg kan også mærke, at mine læsere sådan hungrer efter lidt noget andet, en anden vinkel, end hvad de har fået indtil videre. Så YouTube kunne være er for mig en ny måde at skabe nyt indhold til min blog på en lidt mere personlig måde. Hvis jeg skulle nævne 3 ting, jeg skulle tage med på en øde ø, så det er lidt svært med. Hvis jeg må tage min mand med,
selvom den selvfølgelig ikke ville være så øde, den ø længere. En solcreme, det har man nok ret meget brug for, specielt hvis det er en tropisk ø. Og måske en telefon, så jeg lige kunne ringe hjem, så jeg kunne komme hjem igen. Mit navn er Maria Jernau. Jeg er 23 år gammel, og jeg er modeblogger på mit eget site. Jeg er begyndt at blogge, fordi at jeg følte ikke, at der var nogen andre høje, rødhårede typer som mig, og jeg skulle fortælle de typer, hvordan man, eller hjælpe dem med, hvordan man kan klæde sig på. Ellers for mig betyder sådan lidt noget hjemligt. Det er trygt og hyggeligt, og det er noget, jeg kan huske fra jeg var yngre, de der kataloger og ja, det er sådan, det repræsenterer lidt noget sådan lidt hjem, lidt ligesom det her rum, at det er bare sådan dejligt og hyggeligt og flot. Og ja, jeg vil gerne tilbage på YouTube, fordi jeg synes, det er det fedeste medie at arbejde med. Det er sjovt at få lov til at lave videoer, og jeg elsker at være foran et kamera, så det falder mig meget naturligt at sidde og fyre en masse ting af på YouTube. Det er vildt sjovt. Hvis jeg var på en øde ø, så ville jeg nok tage en stor, fed førsteklasses flybillet med mig, så jeg kunne komme ordentligt hjem. Fordi det nok er langt væk, og det er ret vigtigt at sidde ordentligt på lange flyture. Mit navn er Sofia Roe, og til daglig der blogger jeg på Roe Diary. Jeg startede med at blogge for 2 år siden, da min Instagram blev rigtig populær. Og der lægger jeg outfit-billeder ud og ting, jeg godt kan lide. Jeg havde ikke rigtig regnet med, at jeg skulle blive blogger, men nu sidder jeg her, og det er meget fedt. Ellers for mig er en platform, hvor at jeg kan finde alt samlet et sted. Ofte har jeg ikke tid til at gå i butikker, selvom jeg bor inde i byen. Jeg har lidt travlt. Så hvis jeg både skal finde noget til mit hjem, og også samtidig købe noget til mit hår, og måske have et par nye sko, så er det rart, at det hele kan samles et sted. Jeg vil gerne over på YouTube, fordi jeg synes, det er et medie, som er meget umiddelbart. Det er lidt mere personligt. Blog og billeder kan godt blive meget poleret. YouTube kan helt klart det, at man kan vise noget personlighed, som man ikke kan på samme måde på de andre 2 medier, som jeg har nævnt. På en øde ø, der vil jeg nok for det første tage noget god musik med. Jeg vil enten tage min kæreste eller en god ven med. Og så tror jeg lidt praktisk anlagt, så vil jeg tage en sovepose og telt og vitaminpiller og alt muligt. Solcreme sikkert også. Jeg skal vinde den her konkurrence, fordi det vil være super sjovt at få lov til at være med til at lave endnu mere fedt content. Men jeg tror lige meget, hvem der vinder, så bliver det fedt content, fordi alle pigerne er super dygtige. Jamen, jeg glæder mig til konkurrencen. Det bliver spændende at se, om der vinder. Det er jo, hvad skal man sige, vi er jo 4 seje piger, der er med. Så det bliver en hård konkurrence, tror jeg. Men det er da altid lidt spændende at se, om der bliver stemt på. Jeg vil helt vildt gerne vinde den her konkurrence. Jeg synes, det er så sjovt at prøve det her YouTube-medie af og ligesom se, hvad det kan føre til. Og jeg er så taknemmelig for at være blevet en del af den her kampagne. Jeg ved også, det er nogle meget super seje piger, som jeg er op imod. Så nu må vi se. Jeg kunne godt tænke mig at vinde, fordi at jeg synes, det er super fedt at kunne inspirere andre og svare på spørgsmål og vise nogle gode tips og tricks. De andre piger er også sindssygt dygtige, og jeg ved, at vi alle 4 har noget personligt at byde ind med. Vi er 4 forskellige piger, men de er også dygtige, så det bliver svært.